taberne af den her badminton-kamp, vi skal ind og spille. Vi skal løbe et halvmarathon til sommer. Hej og velkommen til årets badmintonkamp. Hvorfor er det startet det her? Bare lige hurtigt. Jeg kan ikke huske det. Til frokost til fredag, så sagde Simon, at vi skulle lave et eller andet, sådan noget, dyrke noget sport sammen. Og så sagde Lortesvin derovre, at så sagde jeg kan godt tage dig i badminton. Så kunne man stemme om, hvem man troede, der vandt. Altså hele holdet i Skagenmatch skulle stemme om, hvem det var, de troede, der vandt. Ja. Og så har man skrevet sit navn over. Alle har stemt på Bagen vinder. Hvis jeg så vinder, så skal alle løbe et halvmarathon med Bagen. Og hvis jeg taber, så skal jeg løbe selv. Men jeg skulle glemme min shorts, så det her det bliver rigtig lort. Jeg ser jo gerne, at Allan han er lidt fortung. Så han kan få rigtig meget kraft igennem sin arm, fordi han er lidt, han kan bruge Guinness-mave. Og Bagno, han har ingen endurance. Der skuffer han mig lidt, vil jeg sige. Det er ude i, at Allan han tror, han har vundet, men det er faktisk El Bagno! Efter til det! Jeg synes, vi klarer det godt ud på banen. Men det er marginalerne i dag, det er dagsformen. Jeg synes, vi er det bedste hold i dag. Men jeg er tilfreds og glad, men jeg var ved at knække mig. Så Hvordan vil du forberede dig? Tager du den bare på disciplin, ligesom den Ironman, du lavede, eller hvad gør du? Jamen, den Ironman, det er et mentalt game, det er ikke noget med fysik at gøre. Jeg skal løbe halvmarathon til sommer, så hvis der er nogle skanemester med, så løber vi sammen. Jeg skal nok betale for billetten og fucking tøj til jer og sådan noget. Så skal vi bare have mig igennem. Vi skal have mig. Jeg har aldrig løbet et halvmarathon. Ikke noget i nærheden af, jeg hader at løbe og bare bevæge mig generelt. Så giver jeg en Guinness. Jeg er sponsoreret af Guinness. Vi er ude.